Er I klar herovre? Sådan. Er I klar herovre? Ladies and gentlemen, let's get ready to party! Mine damer og herrer, vi starter det første finale show her. Den første kamp, U19, 64 kilo. Tag rigtig godt imod fra Køge Bokseklub. Amman! Amini! Her skal vi imod fra Nykøbing Falster Bokseklub. Den danske mester, nummer 3 i Europamesterskaberne. Tag rigtig godt imod Oliver Mæng! Ja, det er en rigtig fed kamp det der. Oliver Mæng, han er en upcoming star. 3 gange 3 minutter. Arman Amini, Køge BK, Oliver Mæng, Nykøbing Falster BK. Så er der lige et lækkert nummer igen. Det bliver nummer 1. Så er vi i gang om lidt. Ja, så er vi i gang. Så kører den. Ja, det er højt teknisk niveau, det der det er, det, vi ser her. Det er hårdt slående bokser også. Meget hurtige hænder. Det er rigtig flot. Der er lige hurtigt noget parade afledning, og så forsøg på levering. Rigtig flot, det der. Det kan hurtigt blive afgjort, det der. Virkelig intens. Ja, det er rigtig flot boksning. Ja, det er to bokser, der har mødt hinanden før, for et år siden, hvor Oliver han har vundet begge gange. Aha. Men nu er de blevet ældre og større, jo, og taget lidt flere kilo på og slår hårdere. Jo. Ja, det er jo også det, hvor Arman han sikkert gerne lige vil have foden indenfor og lidt mere. Ja, det er rigtig flot. Flot arbejde, Oliver Mæng. Det her, det bliver dyrt at misse. Altså, hvis man ikke har paraderne klar, så kan det blive dyrt for en. Ja, det, når slagene først lander rigtigt, så er det hårdt. Ja, det er rigtig flot. Fantastisk. Flot overvejet boksning, for Oliver Mæng. Godt varmt op her. Ja, nu... Ja.
10 sekunder. Meget intens første runde. Rigtig flot kamp. Rigtig, ja. Rigtig flot kamp det der. Det er dygtig bokser. Så får vi lige et nummer mere. Ja, så bliver der smidt mere tøj her efter pausen, kan man se. Ja. Flot gået i første runde, og nu skal vi til anden runde. Det er Arman Armini til venstre med rød hjelm, og Oliver Mink til højre med blå hjelm. Arman er Køge BK, og Oliver fra Nykøbing Falster BK. Anden runde. 64 kilo, uge 19. Anden omgang. Sådan en hjelm, den kan godt drille lidt, kan den ikke det? Jo, den kan faktisk være pisseirriterende. For at sige det rent ud. Nu er jeg så vant til, nu har jeg bokset her uden hjelm. Jeg har prøvet selvfølgelig at bokse med hjem og uden hjelm. Og dit udsyn er bare, det er bare dårligere med sådan en hjelm på. Ja. Så det kan godt sige lidt. Men det er tilvænding, når man har hjelm på, når man sparer i træningslokalet derhjemme. Så. Ja, okay. Ja. Ah, det er flot. Ah, det er rigtig flot. At se, det er det. Meget benarbejde her. Ja, men man kan lægge mærke til de kampe, der kommer nu her, altså, hvordan benarbejdet er. Altså, man kan se, det er trænet rigtig godt. Alle stødene og så videre, det kommer helt ned fra benene af og op igennem hoften og så videre. Det er ikke kun armene, man slår med. Det er simpelthen hele kroppen. Så det gælder om at have et rigtig godt benarbejde, også hvis du skal undvige og væk fra slagene. Og det kan man se, det har de to. Jeg savner lidt dybt slag fra begge bokser faktisk. Det går meget efter hovedet. Ja. Jo, men det er jo ikke fordi de ikke er aktive jo. Nej, de er aktive, ja. men slagene, de skal varieres, fordi at eller så sidder paraderne op omkring hovedet, og så er det svært at få slagene igennem. Mm. Man skal ligesom flytte paraderne ved at sætte slagene i maven også. Mm. Er der lidt træthed i den nu? Er det derfor, de synes, står lidt ud? Altså, eller? Når man giver sig 3 minutter i træk, så kan man mærke det på kroppen, men altså, de er så god form, så de skal bare have det minut ude i ringerne, så er de klar til næste omgang. Ja, det er klart. Ej, men der er også meget godt kæmpe nu. Og det er rigtig godt kæmpe. De har luften, de er rigtig dygtig god form. Jeg ved i hvert fald, at Oliver, han løber hele tiden og træner hver dag, og han er i kanonform. Ja, det var så anden runde. Tredje runde starter lige om lidt. Ja, hvor meget cykler man ellers, eller hvad gør man ellers ud over at stå i ringen og bokse fra morgen til aften? Hvad laver man ellers? Jamen altså, typisk sådan en træningsdag, at du står op om morgenen, når du løber en tur. De fleste har jo selvfølgelig arbejde og skole osv., men så løber du en tur, når du står op om morgenen. Og så træner du igen, når du kommer hjem fra skole. Så er du ude i træningslokalet og bokser.
boksetræning, sparer og så videre. Og så et par gange om ugen, så skal man sørge for at styrke træningen lidt også. Så man styrker musklerne. Ja. Man træner typisk to gange om dagen. Nu er chancen 3 minutter til Herregård. Oliver med. Armand Armani. Men rød hjelm, Oliver Mink med blå. Han er stærk, Oliver. Ja, må Oliver presse. Ja. De skal køre lidt mere dybt. Sådan der. Ja, der er nogle serier, der ryger her. Ja. Publikum kan lige vegetere, i hvert fald, det kan man mærke. Oha, der er nogle hårde slag der. Ja, flot slag det der. Ja, det er det. Det gælder om at slutte bedst af. Det gælder om at få landet nogle hårde slag. Ja. Men som du siger, han har jo også han har vundet titler i udlandet. Ja, han er rigtig, rigtig dygtig bokser. Han når rigtig langt. Så det sidste. Nu er det bare med at give den alt, hvad man har her til sidst. Slut bedste af. Ja. Ja, mine damer og herrer. En kæmpe stor hånd til begge fejlere. Lækkert. Ingen fantastisk kamp, mine damer og herrer. Sund Kommune, John Brædder. Den lokale borgmester nede i Guldborgsund Kommune. Mine damer og herrer, vi har en vinder, uge 19, 64 kilo, og sjællandsmester, Oliver Meng! Ja, dommerstemmerne, 3-0! Lad os se noget mere fra Armani også igen. Ja, det kommer vi helt sikkert til. Ja. Yeah, I'm Kyrie Mikko!
Aman Amini. Stort tak til begge vokser, og en stor tak til borgmester fra Guldborgsund Kommune, John Dreyer. Yeah.